Det her er modul 5.2 om organisk kemi. Og i organisk kemi, der skelner vi mellem 3 forskellige typer alkoholer. Primære, sekundære og tertiære alkoholer, som vi ser illustreret her nu. Og en sekundær alkohol har 2 radikaler, som kan være ens eller uens, og derudover indeholder en sekundær alkohol gruppen CH-OH, og carbonatomet her sidder inde i en kæde. En tertiær alkohol har 3 radikaler, som er ens eller uens, og indeholder gruppen COH, hvor carbonatomet sidder inde i en kæde ved et forgreningspunkt. En primær alkohol er kendetegnet ved, at OH-gruppen sidder på det sidste carbonatom, og at alkoholen indeholder gruppen CH2OH. Så skal jeg forklare lidt om Tollens reagens, som er en ammoniakholdig sølv-1-ion-opløsning, og den bruges altså til at skelne mellem aldehyder og ketoner. Og aldehyder vil i en reaktion med Tollens reagens danne frit sølv, hvorimod ketoner ikke vil reagere. Og på reaktionsskemaet her kan vi altså se, at vi har aldehydet tan her, etanal hedder det, som oxideres ved hjælp af de her sølv-1-ioner, og der altså bliver dannet den her carboxylsyre og frit sølv, som vi ser her. Så har vi 3 alkoholer her, som er blevet oxideret med dikromationer i en sur opløsning, og herefter er blevet oxidationsprodukterne undersøgt med Tollens reagens og med 2,4 dinitropenylhydrazin, også kaldet DNP. Og ud fra undersøgelsen skal vi så kunne forklare, hvilken slags alkohol vi har med at gøre. Og alkohol A, det må være en sekundær alkohol, da vi kan se, at alkoholen ikke reagerer her med Tollens reagens, men reagerer med 2,4 DNP, så der må altså være dannet ketoner. Alkohol B er en primær alkohol, da vi kan se, at det har en positiv reaktion både med Tollens reagens og med DNP. Det må altså være dannet aldehyder. Alkohol C er en tertiær alkohol, da vi kan se, at der ikke sker en reaktion i nogle af opløsningerne her, og der kan altså hverken være dannet aldehyder eller ketoner. En anden reaktion, der kan påvise aldehyder, er Fehlings-prøve. Og her der benyttes det, man kalder Fehlings-væske, som er en opløsning, der indeholder kobber-2-ioner. Og prøven er en redoxreaktion. Og ved udførelse af Fehlings-prøven vil der dannes et rødt bundfald af kobberoxid, som vi kan se på billedet her. Og på reaktionsskemaet her er der altså illustreret, at vi har aldehydet her, som reagerer med kobber-2-ionerne, og der bliver altså dannet en carboxylsyre og kobberoxid, som danner rødt bundfald, som er illustreret på billedet her.